Hvad så sammen og vær velkommen til den her video. Det her det bliver en vlog, og I kommer til at følge vores dag, og det bliver super fedt. Ja, jeg ved ikke hvor langt det bliver, men vi afslutter den i morgen tidlig, tror jeg. Så velkommen til. Så starter vi video med en lille konkurrence, hvor at du kan vinde sådan en trøje her. Det er en t-shirt fra Corsair, som I kan vinde. Vil du lige prøve at holde den op? Jo. Sådan en rigtig fin en her. Der kommer et billede lige om lidt. Den er pakket ud. Og I kan vælge mellem en størrelse medium, large eller XL. I skal skrive ned i kommentarfeltet, hvilken størrelse I skal bruge. Og så kan det være, at det er jer, der er så heldige at vinde sådan en trøje her. Ja, så er vi så kommet så langt, at vi er begyndt at lave vores aftensmad. Og vi skal have pizza, så det er vi så stille i gang med at lave her. Og Mathias, han er på vej ud for at... Jamen, han er på vej ned til købmanden for at hente noget... Monster. Ja. Og et chokolade, fordi vi skal lave en blindsmagning her senere. Så det kan I godt lade. Men vi har fået hjælp her i køkkenet, og jeg skal bare filme her, så laver de faktisk maden på os. Så det er pænt lækkert. Vlog. Og så kom jeg sgu lige på den her idé, fordi Mathias han var nede ved købmanden. Så vi lige kunne lave sådan en lille blindsmagning her på de her monster. Så ja, det tror jeg, man vil prøve at gøre. Men skal jeg starte, Mathias? Det synes jeg. Kan du så lige fortælle mig, hvad der er at vælge mellem, for jeg er ikke så vant til at drikke sådan her. Der er original monster, og så er der Zero, og så er der den her, der hedder The Doctor. Okay, så skal jeg prøve at tage det bind her for øjnene, så? Ja, og så ved jeg ikke, om du vil have brillerne af eller ej. Det må jeg nok heller, ja. Så dem tager jeg af. Jeg tror, jeg har for stort. Kan du ikke bare lukke øjnene? Eller holder du bare sådan der? Jeg holder det simpelthen bare sådan her. Godt. Og du kan ikke se noget, når det er der? Nej, det kan jeg ikke. Godt. Og hvis du bare giver mig, kan du bare give mig glas i hånden, så? Ja. Og jeg kan ingenting se, det lover jeg. Hvor meget vil du have? Bare et halvt glas, det er fint. Hvor er jeg smag? Smager meget velkendt. Men jeg gætter på, det er den originale. Er det rigtigt? Ja. Er det så dig, jeg skal hælde op for? Nej, fordi så synes jeg, at du lige tager bindet af, og så går du op. Kan du drikke resten, eller hvad? Ej, jo, det må jeg nok hælde op. Fordi... Og det er også bare et halvt glas. Ja. Jeg har kun smagt den originale, jeg er faktisk ret sikker på. Ja, det smager meget specielt her. Det tror jeg ikke, det minder ikke om den der normale monster, man plejer at få. Så jeg tror, det er den der The Doctor, eller den der... Er det ikke? Ja. Du ved ikke, hvad morfælde. Det kan man nemt. Nu skal jeg smage på flere, for nu ved jeg, så får jeg den der næste gang. Ja, men stadig. Nu prøver vi igen. Og det er det... Ja, vi prøver.
Ja, den smager altså meget velkendt. Det er Zero Ugo. Ja. Det er altså det, eller ikke, det er også lidt nemt, når der kun var den der tilbage. Men jeg prøver at tage brillerne på igen. Og prøver lige at tage glasser her, så I kan se, når jeg hælder op, hvad man får. Og du lover, at den kan se nu? Nej, ja. Helt, jeg vil have den helt, helt ned foran næsen her, så du ingenting kan se. Og lover du ingenting kan se? Jeg kan ikke se noget. Det er mørkt. Godt. Men godt. Du skal holde heroppe, når jeg skal drikke. Nej, eller, okay. Okay. Ellers så må godt. Du prøve dem. Godt. Og vi starter lige så stille ud her. Skal jeg give det til dig? Nej, du skal holde her, så tager jeg glaset selv. Jeg holder her. Ja. Og du lover den, som vi ser. Du kan ikke se. Den tror jeg, det er den der ude doktor. Tror du det? Ja, det tror jeg. Men det er det ikke. Er det ikke? Er det så originalt? Det var den her. Det var den blå. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Skal vi prøve nogle flere? Hvis du bare prøver at holde den der, som du gjorde før. Kan jeg bare passe på? Så vil du stadig ikke se. Det kan du ikke se. Jo, du ser det. Godt. Så prøver vi igen. Har du ingenting at se? Nej, slet ikke. Det lover du. Kan jeg kun se det her? Så min jakke, men jeg ikke har den på. Ja. Så ved jeg ikke, om du har smagt de forskellige, men altså jeg har smagt den grønne, og så har jeg smagt den blå, men jeg har aldrig smagt den tredje. Hvad for en tror du det er? Det er den der ved doktor. Det er du sikker på? Ja, det er jeg faktisk sikker på. Men det er også rigtigt, fordi den har den der, det der twist. Ja, det smager det. Faktisk meget af appelsinsodavand, hvis ja, du skal sammenligne det med noget. Lidt lime. Det er den originale. Det giver lidt. Det giver lidt sig selv. Ja. Men det var sjovt, at jeg prøvede at få dem smagt, for jeg har aldrig smagt den her. Og den kunne jeg egentlig se et par gange, og ting, jeg godt kunne tænke mig at smage. Så det var sjovt, at jeg får smagt det. Men ellers så tror jeg faktisk, at vi skal til at have sat pizzaen i ovnen. Eller vi skal lige bedømme, hvilken en der er. Ja, det skal vi også have gjort. Ja. Hvis jeg skal, altså, jeg synes den her, det bliver lidt for sodavandsagtig efter min smag. Ja. Sådan, altså, jeg synes sgu ikke, at det smager så energidrik-agtigt igen. Det har lige det der twist der til sidst. Ja. Men ellers så synes jeg, at den minder for meget om en appelsinvand. Ja. Hvad giver den? 1-2. Altså, så får den nok en, så synes jeg, den får en, så synes jeg faktisk, at den får en tredjeplads her, fordi jeg synes ikke, at den er sådan energidrik-agtig nok. Men anden pladsen, den vil jeg så give til den originale, fordi altså, den kender du ligesom, og det er den helt klassiske der, og den smager sgu godt, den smager sgu fint. Men min, altså førstepladsen, den vil jeg helt klart give til den uden sukker her, fordi jeg synes simpelthen, den smager så dejligt frisk. Og det er grunden til, at jeg giver den første plads. Altså, jeg giver i hvert fald den her tredje plads. Og smager også meget det der appelsin lime smag i den. Og så ligesom Jonas, så skal jeg også den her en anden plads. Jeg synes måske, jeg skal kalde det
synes måske, der er lidt for meget brus i den, hvis man kan kalde det det. Der er også meget forskel sådan i farven, fordi ja. hvis du tager sådan som den her, altså den er fuldstændig, altså den er sådan helt tisku næsten, ikke? Så hvis du tager, eller jeg i hvert fald mærke det, at så hvis du tager den her i forhold til, altså den er meget, meget mørkere. Det ligner faktisk, det ligner rigtig, rigtig meget øl efter min smag, synes jeg. Altså det er selvfølgelig også med smagen at gøre, ikke? Men ellers så tror jeg, at vi er rimelig enige om, hvad for en der vinder her, og det bliver altså toren der. Og jeg ved ikke, om det er, fordi de har puttet et andet stof i, der gør, at den der har en lidt anden sødme, end de andre har. Og jeg giver den her en første plads, og den har, det er også fordi, der ikke er lige så meget brus i den, synes jeg, ligesom den her. Så den, men jeg tror også, det der med, at de ikke, når de ikke bruger... Når de ikke bruger sukker. Jamen ja. Og jeg tror også, det er det der med koffeinindholdet. Jamen, det er lidt ligesom med cola, fordi altså der smager vi. Men ovnen, den er ved at være klar her. Så jeg er fandme også ved at være sulten. Og jeg lige en ting med. Kommer en blindesmænd. Bare lige. Nej. Jo, vi har nemlig også lige på lidt peps. Og så har vi fået sådan en god sukker. Så skal vi se, om vi ikke kan få en god video ud af det på en tidspunkt. Men ovnen, den er ved at være klar her. Så jeg er fandme også ved at være sulten. Og jeg lige en ting med. Kommer en blindesmænd. Så bare lige. Nej. Jo, vi har nemlig også lige på lidt peps. Og så har vi fået sådan en god sukker. Så skal vi se, om vi ikke kan få en god video ud af det på en tidspunkt. Ja, vi skal lige ordne nogle forskellige ting, men ellers så giver vi en update lige om lidt. Så har vi tænkt lidt på, at vi skal lave sådan en wish-video. Og hvis I godt kunne tænke jer at se, at vi købte en masse skrammel, både til det her kamera her. Kina-bars. Ja, Kina-bars. Med både belysning, jeg har også set en masse, du kan få til det der kamera og alt muligt andet. Altså det skal lige siges, at der går nok ikke så lang tid, før vi køber noget ordentligt lys, så vi kan få noget ordentligt lys på vores videoer, fordi ja. Det har vi virkelig behov for. Men hvis I ønsker at se os lave sådan en wish-video, hvor vi bestiller alt det her, den er altså Kina-bras. Ja, skrammel. Så skriv det også lige ned i kommentaren til den her video, når den kommer op. Så vil vi prøve at lave det på et tidspunkt. Fordi det er også det afhængigt af, hvornår vi bestiller det. Fordi vi, altså der kan sagtens gå op til en måned, to måneder før det kommer. Fordi det skal simpelthen sejles herop. Ja, eller flyves. Ja, eller flyves herop, ja. Det meste det kommer jo, hvis det bliver sejlet herop, så lander det nede i Esbjerg. Og hvis det bliver, skal flyves til Danmark, så bliver det landet i København. Så ja. Det er sådan med det at gøre. Men Mathias, hvornår tænker du, vi skal have vores pizza i ovnen? Kan vi prøve at gå ud i køkkenet og kigge? Fordi altså pigerne, de mener, at vi skal spise altså lidt senere, fordi de skal ud til nogle køer og noget. Så det. Men der er pizzaen. Og Mathias, jeg synes... Hvorfor har I så mange knorpakker derovre? Fordi der var tilbud i Bilka på... Mange knorpakker før. Asandiette. Carbonara. Pasta carbonara. Pizza. Og som I nok har set på en af vores andre videoer, så har vi fået de andre to til at lave mad. Fordi at sidste gang, Mathias, vi skulle prøve at lave noget, der gik det altså rimelig galt. Men det var jo dengang, vi lavede chips. Det var dengang, vi lavede chips. Der blev det jo helt sort. Nå, men nu er der ikke andet for, end vi venter i, hvor lang tid skal de have. Der går vel 10 minutter, et kvarter eller sådan noget. 10 minutter. Ja. Som nogen af jer nok ved, så har mig og Mathias et stykke tid snakket om, at vi godt kunne tænke os at lave en musikvideo. Ja. Og vi har rent faktisk selv udstyret til både mikrofon og
ja, vi har sådan set det mest udstyr selv. Så hvis I kunne have nogle idéer til, hvordan vi kunne lave den her musikvideo eller sang, som det også er, så prøv også at skrive det ned i kommentarfeltet. Og så vil vi prøve at tage jeres idéer med i det her, så I også ligesom har en indflydelse på, hvad vi får lavet. Men jeg tror, vi regner med, at det kommer til at omhandle sådan enten det, vi laver, enten sådan i vores hverdag, eller også vil komme til at omhandle det, altså det her område her, vi bor i, nemlig Thy. Så det vil jeg prøve at sidde og rode lidt med. Og lige nu der ser vi faktisk prøve at teste vores mikrofon her, som faktisk giver en udmærket lyd. Der vil komme et link til mikrofonen ned i beskrivelsen, så gå ned og tjek det ud. Og den er faktisk ret billig. Hvis du ikke skal have selv den her arm her med, der er vist stadigvæk popfilter med. Altså hvis du køber selv den her, du kan købe den her separat med den her ben, og så popfilter. Den koster cirka 500 kroner. Hvis du så vil have arm med oveni, den koster cirka, jeg tror det er 500 kroner. Altså hvis du køber det samlet, og du kan nemlig købe sådan en samlet pakke, koster det 1000 kroner en Elegant. Så det er faktisk et ret billigt sæt og sådan, men igen den der er ret god ud. Ja. Men jeg tror at næste gang vi opdaterer det, bliver lige inden vi skal spise, så ja. Men det er så langt, så har den egentlig fået i ovnen. Men det var fordi vi havde den ude lige for lidt siden, og der synes vi altså den blev sådan lidt for blød. Og jeg vil gerne have en sprød pizza, så nu må vi prøve at se hvordan det bliver. Ja. Ja, så er vi begyndt at så småt at se film her. Jeg må undskylde, at lyset er lidt dårligt, men det er altså helt mørkt herinde. Det er det, der nok det sidste, I får at se i dag, så ellers så ses vi bare i morgen. Godmorgen. En ny dag. I dag, der skal vi sådan set bare, jeg skal have til at pakke sammen, så jeg kan komme hjem igen, fordi jeg har sådan set bare sovet her. Men ja. Og så skal vi lige have redigeret den her video, så den kan komme op her til middag, regner jeg med. Så det begynder vi bare lige så stille på nu. Så er mig og Mathias endelig langt om længe blevet sådan klar, fordi vi skulle lige have børstet tænder og... Jamen lige have ordnet de der forskellige ting, vi lige skal have gjort om morgenen der, ikke? Men ellers så tror jeg faktisk ikke, at vi har mere for den her vlog. Lige nu der er vi i gang med at lægge sidste hånd på vores... på vores redigering her. Så vi regner med, at den kan være oppe her måske klokken... Det ved jeg ikke. Hvad tror den er? Hvornår tror den er færdig? Klokken 1? Ja, måske klokken... Halv 1. Her er mest så længe, i hvert fald. Men tusind tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Og husk at trykke på klokken hernede for at få en notifikation næste gang, der kommer en video. Men ellers er der ikke andet end at sige, end vi ses i næste video. Hej.